Hey guys, Imperfect Gaming here. Today we'll learn a little what the men war combines the unturned. As you know, we wist them. Det kan godt være en lille smule besværligt, hvis nogen af jer spiller Minecraft. Så det lidt ligesom Minecraft, bortset fra at du skal skrive en lille smule mere her. Vi tager den bare direkte. Snapchat. GF. Og så dit navn. Eller, ja, det du hedder herinde. Og lige nu hedder jeg også Seba020621. Så sætter du en forstreg, og så et tal. Nu sætter jeg 4. Så får du et våben. Hvis du klikker 4 selvfølgelig, så kan du så skrive nogle andre ting. I forhold til, hvad du gerne vil have. Og der er en hjemmeside, jeg kan se om jeg kan få linket ned i bunden, hvor du kan gå ind og hente alle, ja, hvad kan man kalde det, tallene til alt, så du ved præcis, hvad du skal skrive. Ja. Det er en lille kort video. Nu vil jeg faktisk bare løbe lidt rundt. Vi ser. Måske et par andre comments. Du kan, hvis det bliver noget tilfælde, eller bare har lyst, så kan du også bare skrive snabel af. Virkel. Dit navn. Og så et tal, nu klikker jeg 81. Og så kommer der bil. Fra himlen. Så du kan både spawne ting, biler, alt. Du kan spawne nærmest alt, du har brug for herinde. Så ja, det var det for i dag. Vi ses, tænker jeg.